Har ikke brug for en Dr. Phil. Ældste mand, jeg er obligeret. Hold beløberne kamufleret. De vil også kunne kompensere. Back to back, hold parkeret. 11 mand, der gør folk chokeret. Vi er på toppen, det er konstateret. Hun vil bare gerne være involveret. Har ikke brug for en Dr. Phil. Ældste mand, jeg er obligeret. Hold beløberne kamufleret. De vil også kunne kompensere. Back to back, hold parkeret. 11 mand, der gør folk chokeret. Vi er på toppen, det er konstateret. Hun vil bare gerne være involveret. 10.000 nætter, man har brugt den der, hvor de uvenner. Smid 10 lapper på en uldsvætter, når de penge lander. Lav en 2-stepper. Mens jeg hører, de siger solgt ud. Det var Ticketmaster, når vi udsælger. Stadig samme brødre siden barnsben. Gennem ild og vand, gør os kun tættere. Kunne ikke rulle med dig, du en flue. Knipper jeg en flus, flipper vi ikke ens. Bror, man sig mig, hvad der skete. Lige meget hvad, fandt min løsning. Kom som anderledes støbning. Manglede et præsident, så jeg købte en kig på kursen. Stig som tøfting. Yeah. Det er sådan man gør. Produkter der sendte en mand på månen. Jeg skulle have sagt det før. Lams, wave. Behøver jeg sige det igen? For de ikke, og så vi ikke dem. Har du noget på hjertet, giv det til Kensei. Har ikke brug for en Dr. Phil. Ældste mand, jeg er obligeret. Hold beløberne kamufleret. De vil også kunne kompensere. Back to back, hold parkeret. 11 mand, der gør folk chokeret. Vi er på toppen, det er konstateret. Hun vil bare gerne være involveret. Har ikke brug for en Dr. Phil. Ældste mand, jeg er obligeret. Hold beløberne kamufleret. De vil også kunne kompensere. Back to back, hold parkeret. 11 mand, der gør folk chokeret. Vi er på toppen, det er konstateret. Hun vil bare gerne være involveret.